Hold op, det er en fuldstændig fantastisk dag i dag. Vores crowdfunding-kampagne den har passeret 100%, så det vil sige, at drømmen om slagterforretning den er blevet virkelig. Og det vil vi gerne sige tusind mange gange tak til alle, der har hjulpet. Og det føles næsten som sådan en... Det må være sådan, det føles at få en Oscar, det her. Men jeg vil gerne sige tak til alle jer, der har støttet. Og det er den forkerte seddel, jeg har fået fat i. Der ligger simpelthen så meget nede i den lommen. Men her er den rigtige seddel, tror jeg jo. Det er sådan rigtig. Vi vil gerne sige tak til Marie Enevoldsen, Ulrik Sarp Hansen, Mark Ansbjerg, Mads Kamp, Per Dommergaard, Hugo Nibur, Mikkel Ottov, Petjula, Morten Mjetnitz Frederiksen, Julie Aagaard, Sara Ulrikke Skytte Jensen, Christian Kølhed, Josefine Engsted, Ellie Aagaard, Aida Solhøj Hansen, Bodil Bunde Hansen, Søren Bunde Hansen, Michael Andersen, Jesper Fjordsid Korsgaard og Michael Eis og ikke mindst Helle Frederiksen. Tusind tak til alle sammen. Hvis jeg kunne, så vil jeg spille en trompetfanfare for jer. Jeg har desværre ikke nogen trompet, men det næste, jeg kan gøre, det er at tage min mikrofon frem, og så kan jeg spille den eneste melodi, som man kan spille. Igen, vi er meget taknemmelige, og jeg vil også lige skynde mig at sige, at hvis man sidder og tænker, nu er det noget, og nu kan vi ikke nå at være med, men det kan I, fordi hvert bidrag vil fortsat blive meget værdsat, fordi vi har også andre udgifter, f.eks. scenografi, og vi skal have en minibus til at fragte folk fra Aarhus ud til slagterforretningen, og vi skal have rekvisitter og kostymer og mange andre ting, så hvert bidrag, det er fortsat meget værdsat. Men først og fremmest så vil jeg bare endnu en gang sige tak til jer. Tak.